Ladies and gentlemen, velkommen til det her. Det er et spil, der hedder Hogwarts Legacy. Et kommende spil, som er virkelig, virkelig hyped. En af de allerførste Blu-ray box-sæt, jeg købte. Ja, box-sæt, som i fysiske Blu-ray discs, man proppede i sin Blu-ray-afspiller. Eller konsol, som havde Blu-ray-afspillere. Det var faktisk Harry Potter-samlingen på Blu-ray. Alle 7, 8, 9 film, hvor meget det er. Er det ikke 7'eren eller 8'eren, der er todelt? Og jeg så dem alle sammen med min kæreste. Og Harry Potter-universet er bare så fantastisk. Min kæreste, hun er ikke nødvendigvis til fantasy. Det eneste fantasy, jeg med held har fået hende til at se, det er Game of Thrones, og så Harry Potter. Det er sådan magi og overdrevne universer, men de universer, de var alligevel så gode, at hun godt gad at se det. Og det er virkelig et kvalitetsstempel, hvis du spørger mig. Og det her spil, det er selvfølgelig baseret på Harry Potter-universet. Det her, det er character creation screenen, og ærligt talt, det ser... Altså detaljegraden bare ved sin karakter er rigtig imponerende. Arne, man kan lave øjenbrynstyperne. Der er virkelig meget guf her. Der er voice tone og sådan lidt af hvert. Og det er stadig et spil, altså der er et stykke vej til det udkommer. Men jeg har virkelig, virkelig overvejet, om det her det kunne være det næste store. Fordi Harry Potter-universet er enormt, og det har så meget at byde på. Og jeg er virkelig meget spændt på, hvor stort kan det her spil blive? In very specific contexts, or that we just want on the controller at all times, and Ravello is one of those. That's left on the default. Det her, det ser altså ud til at være startområdet. Altså, jeg er jo kæmpe fan af de her sådan lidt open world MMO-type spil, World of Warcraft og den slags. Altså, jeg er en sucker for dem, så det her, det kunne godt minde om noget eller det. Og det fede for mig, det er jo selvfølgelig, når først vi kommer dertil, hvor man kan kaste spells. I kan se, der er sådan et spelsystem hernede. Lemgardium Leviosa. Jeg sender dig i koma, så du ikke kan lave andet end at ligge på din sofa. Det første, jeg opdagede ved spillet, det var, hvor pænt det var, da jeg så det første gameplay. Altså, hvor vanvittigt pænt det var. Og her der ser vi... Nå, det er challenges, hvor man skal explore verden. Nå, det er så også meget cool ud. Prøv lige at se grafikken. Jeg ser videoen i 1440p, så det passer til min monitor. Jeg uploader dog kun videoen i 1080p, men det er... It's pretty. It's pretty. Her er det uden for skolen. Wow. Prøv lige at se, hvor stort altså, det her slot er, den her Hogwarts skole er. Åh, der kommer de flyvende på koste. Nej, for grineren. Fed detalje. Jeg ved, at man kan spille Quidditch her. Altså, jeg ved ikke særlig meget om spillet. Jeg tænkte på, at jeg bare lige ville se lidt af det her gameplay. I'm Nelly, by the way. Okay. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Okay, så der er nogle nøgler i omløb, som kan bruges til at låse op for hemmelige kabinetter på skolen. Alright, kan vi se noget som helst combat? Okay, det er en training dummy ser det ud til, men vi kan vel få et glimt af noget combat. That's what the wizards kind of like use, just kind of fling. Andrew's using one now. And you trigger that by tapping R2 on your controller. So you can see in the corner R2. So if you tap R2, that throws out a basic shot. But that R2 is also your gateway to all of the spells that you might slot. So if you hold R2 and... Ja, der er 4 spell slots hernede. You can see how the diamond expands, and if we let go, you see how it contracts. Yeah. And so if you hold it again, it expands. And so when it expands, and all the spells that you slotted while you're holding that button can now be tapped with. Ja, så R2 det er bare sådan et quick med tryllestaven, men hvis du holder R2 inden, så er det en åbner genvejsmenuen så til de her spells du har slottet. Your face button. Awesome. And not only that, but over. Awesome. De sidder bare og slikker ekstrem røv. Altså det er ikke noget banebrydende, men altså det er vel meget neat. Lad os se nogle af de andre spells. Cooldowns. So as you're casting spells. What var der en combo der? Forces an understanding of another feature of the wheel, which is their cooldown. Okay, they're pretty cool. Because you're casting spells, just to make sure that you're not just kind of like repeatedly using one thing over and over and over again. You can see cool Når Sofian der, man hæver ham op i luften, så han bliver altså eksponeret over for flere spells. On the spells that he's using. Ja, lige nøjagtigt Leviosa. On the wheel. And then as you progress through the game, there are different things that can affect things. Og så kan du combo ham ned. Okay, det er cool. Like cooldowns through your talents. Okay, det er cool. Different things that allow you to kind of like juggle and adjust. Shoot back. Now let's talk about some more features of the combat system. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? We're on a PS5 dev kit here, so we're going to be able to kind of pause pause the action and talk about what your builds to kind of give us a breakdown of what's going on. Different things that you're No, er det sådan nogle dueller, der også er med, eller hvad? So you notice at the top that we're kind of like calling out which enemy you currently have targeted and their level and health, and so you know as you target different characters, you'll be able to get that breakdown. Yeah. The halo over your head. Whenever an enemy is about to an attack, it's almost like you have a little bit of a sixth sense for those things that are coming. If you see the halo, it means there's an incoming attack, and if you and someone else attacks you, you can actually turn that attack into a direct attack on the person that you're comboing. Back into gameplay here. Andrew's gonna pretty. This is super flydende ud. Handily finish these other students off here. Win this duel. Look how fast it is. Oi! Han samlede Creighton op. And Potter. Yeah, we really felt like the. We really felt like. Er der også et nice crit. Er der også et gearingssystem, sådan man kan få legendary tryllestave og sådan noget. Altså det vil jo være helt vanvittigt. We'll be taking you in the future. Wow. Hold kæft. A little glimpse at the scale of the castle back there. All right, so we're going to wrap things up here, but Wow, det beautiful. Jeg ved, prøv lige at overveje, hvis man kan få lov til at kæmpe mod en dementor. Vi for satan, det er vildt. Vi kan også lige prøve at se Hogwarts Legacy. Jeg har set traileren. Det her det er reveal-traileren, som er 2 år gammel. Er det ikke sindssygt? 2 år gammel. Det har været under udvikling i lang tid. Der har vi Hogwarts-skolen, og jeg er ret sikker på, at i den her trailer, der får man lidt mere combat at se her. Ja. Det er Dementors, er det ikke det? Wow. Og det var lige sådan en secret passage. Jeg tror, det kan noget, det spiller. Sådan en hel Kasper Drømme. Lad os se, hvad det kan. Jeg tror, det kan noget. Jeg får totalt Ringenes Herre-vibe over de der cave-trolls. Det er sgu da Ghost fra Modern Warfare. Er det en drage? Er det så superskurken ham der, eller hvad? What the balls? Man kæmper rent faktisk mod en drage. Jeg slet ikke huske den trailer her. Jeg så nemlig den her trailer, der spillede det, så den blev revealet. Og det er så lang tid siden. Det ser rigtig fedt ud, det gør det altså. Hogwarts Legacy Release. Release Cat. 10. februar. Det er altså... Jeg tror ikke, det kan noget. Jeg tror ikke, det bliver stort. Jeg tror også godt, det kunne blive pretty big. Hvad tænker I? Tak fordi I så den her video. Husk at like den og følg kanalen. Snakkes.